Og vi har nu Julie Søg Mikkelsen og Katimoto i aktion på banen. Starten har vi også Sammy Havre, der til Vink Hardcore, holder sig klar. Og start nummer 15, Anna Sandal Kelsen og Aktor Rasen, holder sig klar. Og så har vi også en praktisk meddelelse til de startende ryttere. Dem af jer, som holder sig klar inde på banen, samtidig med at bliver reddet. Vi skal bede jer være meget forsigtige med ikke at krydse mållinjerne. Så vores lydtagning går i gang. Så er det her at være op på ikke at krydse mållinjerne.